Velkommen til Steal the High Score Series, hvor vi tester en række gaming-personligheder i den her challenge. Og vi tester også lidt jer, så I kan se, om I kan slå de gæster, vi har i studiet. I dag der har vi altså Jørgen Bjørn med, som er kendt fra YouTube, hvor han bevæger sig rundt i en masse forskellige spil og genre, og har altså også tidligere været en del af Spilministeriet. Velkommen til. Tusind tak, fordi jeg må komme. Selvfølgelig må du det. Du har lige været i ilden derinde, så du er allerede blevet testet lidt. Hvordan gik det? Jeg synes, jeg er ret sikker på, at jeg lavede et godt bundniveau. Altså, man kan jo ikke bygge det her, så det handlede kun om rå aiming. Og jeg er altså også ved at være lidt gammel, synes jeg. Så altså, hvis der er nogen, der kan slå den her, så det er jeg ret sikker på, at der er nogen, der kan gøre. Du har lagt en underlægger. Lad os lige prøve at se, hvordan sådan en underlægger ser ud, når Jørgen Bjørn han er i ilden. Inden vi går i gang, så lad os lige fortælle, hvad A-Masters er, og hvordan du kan deltage. Først skal du klikke på linket i bioen, der sender dig ind på A-Masters. Herinde skal du oprette en bruger, indtaste din e-mail, og det gør, at vi kan få fat på dig, når du forhåbentlig har vundet over en af vores e-sportsgæster. Nu er du klar til at spille A-Masters, så for at deltage, så skal du vælge Assault Rifle, og herinde får du så også muligheden for at indstille den helt rigtige sensitivity og de crosshair. Når du har gjort det, så er du klar til at spille. Når spillet starter, har du 60 sekunder til at ramme så mange skiver som muligt. Og her er det vigtigt med præcision og hurtighed for at få den bedst mulige score. Ready, set, go. Ej, starter vi dårligt. Nej, det er fint. Nu kører vi. Ej, hvor er det dårligt. Så er det helt vildt. Der er ikke nogen flex her overhovedet. Ej, nej. Kan vi ikke få noget bygning op eller et eller andet? Kom så, nej! Ramte ikke skift. Ja, super. Men den tager vi. Så er der i hvert fald lagt en bottom line. Det synes du i hvert fald. Men nu må vi se, hvordan nogle af de andre gæster har klaret den. Hvis vi lige prøver at spole tilbage til starten, om man vil. Den her interesse for gaming og YouTube, hvordan er den kommet? Man kom med modermælken, eller var der en dag, hvor det gik op for dig, at det faktisk var ret spændende? Jeg tror, ligesom mange andre fra min generation, så fik jeg en Gameboy i hånden, da jeg var lille, og så gik det galt. Så jeg spillede lige siden, og så fik jeg en PC, da man skulle konfirmeres, og så prøvede jeg at bygge sådan en, og så blev det PC-gaming, og så spillede man CS 1,2 og 3, hvor man bungee-jumpede rundt og sådan noget, og så har det bare været PC-gaming og Nintendo-gaming og PlayStation og det hele. Alt, hvad jeg kunne komme i gang med at spille, det har jeg nærmest spillet. I dag, så, når man ser din YouTube-video, får man en fornemmelse af, at du spiller mange forskellige ting med dig. Er der et spil eller en genre, som du sådan vender tilbage til hele tiden? Jamen, jeg har altid været glad for sådan faktisk eventyrspil, men jeg spiller meget Fortnite for tiden, for jeg kan virkelig godt lide at spille et skydespil, men jeg kan godt lide at spille det sammen med mine seere, så det synes jeg, det er et rigtig godt sådan, socialt hyggespil. Selv da jeg spillede Counter-Strike, der var det også mest for hyggens skyld dengang. Så jeg prøver at finde det, men det bliver lidt for competitive, synes jeg, når jeg spiller Counter-Strike. Når du så snakker Fortnite, for så snakker vi jo måske lidt yngre seere, og det er der også, dem har du også inde på din kanal. I gamle dage, der var det så var det lidt et tabu, det her med at være gamer, man vil. Hvordan har det ændret sig? Kan du mærke, at det ændrer sig til, at det er okay at være gamer, når man er 12, 13, 14 år? Jeg tror at nørdekultur generelt er blevet mega in. Da vi var små, der var der sådan noget, så var der ham der nørdede, så sad man nede i kælderen. Det var det voksne forband med, at folk sad og gamede. I dag, der er det jo helt anderledes, fordi man kan se op til folk, man kan se, at folk virkelig, de kan jo få stjernekarriere, de kan komme til at tjene millionvis af kroner. Og det har også betydet, at folk tager det meget mere seriøst end dengang. Og så er det også, så vi lever i en tid, hvor vi voksede op med det, så det største program på tv har været Game of Thrones. Det er et program med drager og jeg har sagt elver, men nu så jeg ikke at gøre det helt forkert, men nørdekultur i dag er mega in. Og det er forfriskende. Der sidder nogen derude, som godt kunne tænke sig at være YouTuber, godt kunne tænke sig at være streamer. Nu har du lært lidt efterhånden, tænker jeg. Har du nogle gode råd til, hvis man skulle starte op som YouTuber? Hvordan kaster man sig ud af det? Jeg vil sige til at starte med, dengang jeg startede, der var det meget mere sådan uprofessionelt, og man kunne filme med en telefon og sådan noget, og så kunne man komme rigtig langt. Det kan du stadigvæk i dag, men man skal forvente, at når man starter, så tager det noget tid, før du er god. Jeg tror, der er mange, der tænker, okay, jeg skal bare prøve det her, alle andre gør det, og så starter de og finder ud af, at det er faktisk rigtig, rigtig svært at blive god til at tale foran et kamera. Jeg synes også, jeg er ret dårlig til det nogle gange, stadigvæk.
Men det tager bare tid, og man kan ikke forvente, at man bliver en succes til at starte. Det er aldrig for sent med at blive gamer eller YouTuber. Og overhovedet ikke. Altså, seriøst, en af de sødeste og dejligste damer, der overhovedet er på YouTube. Det er sådan en ældre dame, der spiller Skyrim og har en kæmpe stor YouTube-kanal, og hun er sådan noget, jeg tror, hun er tæt på 80 eller over. Hold da op. Og hun er mega populær. Hun er bare faktisk blevet så populær, jeg mener, hun er blevet sådan inkluderet enten i Skyrim eller et eller andet online-spil. Så man skal bare komme i gang. På din YouTube-kanal, der berører du forskellige FPS-spil, blandt andet Fortnite, som vi har snakket om. Og udstyret i FPS-spil er relativt vigtigt, men en af de her teknologier, der bliver snakket meget om, det er trådløs. Og det er stadig sådan en ting, der deler vandet lidt. Hvorfor er det gør det? Hvad er det, man er bange for? Og er vi måske i virkeligheden i 2020 forbi de ting? Altså de fleste er jo stadigvæk bange for, hvor hurtigt det er til at registrere, når du bevæger musen. Så også batterilevetiden på de her trådløse mus. Men det har ikke været et problem i mange år. Jeg har selv brugt trådløs gear i rigtig, rigtig lang tid. Og så... Altså, en af de store idoler, dem jeg ser op til, det er Shroud, og han sværger til trådløse mus. Og jeg har set flere YouTube-videoer, hvor de sådan sammenligner sådan helt professionelt, hvornår registrerer den i forhold til en normal mus. Og teknologien er så fremme i dag, at det kan man ikke mærke forskel på. Men de gæt på, hvis vi tager den her Aim Challenge og propper spillere ind for forskellige spil, hvad for en spilgenre, eller hvad for et spil tror du så, at de bedste aimer befinder sig i? Det Counter-Strike, er det Fortnite? Ej, men altså nu mit hjerte bløder jo for Fortnite. Altså, jeg tror stadig, hvis det er hardcore aim, så tror jeg stadigvæk, at Counter-Strike er kongen. Og vi kunne også tale om måske Valorant, men det er mere fordi, der er nogle Counter-Strike-spillere, der måske har hoppet derover. Det, der er ved det dog, det er, at der er en kæmpe, stor, sådan unavngiven masse af unge spillere, som spiller Fortnite lige nu. Og nogle af de spillere, jeg tror, hvis de kom i en kamp mod en Counter-Strike-spiller, så tror jeg, at man bliver overrasket. Jeg tror, der er mange nye, altså tilkommende til Fortnite, som måske kan noget, vi ikke helt ved så meget om endnu. Det kan være, at du spiller Fortnite derude og har det her exceptionelt sprøde aim, som Jørgen Bjørn snakker om. Prøv lige at hoppe ind og se, om ikke du kan udfordre YouTube-champion selv, eller om du måske kan slå nogle af de andre e-sportspersoner, jeg har haft med. Du kan gå ind og teste dig selv lige nu.